Velkommen til alle sammen, endnu en reward-video fra min side af. Jeg ved godt, I måske ikke kender det her ansigt, eller jeg har glemt bare, det er også fair nok. Der er nok ingen af jer, der savner mig, men jeg er tilbage igen, og jeg vil lige sige, at i næste uge, der går jeg altså ind i min sidste uge med mit kørekort, teori, ting der, hvilket vil sige, at fra næste uge af, nu er der også vinterferie, så det er meget fint. Der bliver det mindre stress, og jeg får mere tid til at spille FIFA, og lægge video ud igen og så videre. Så jeg ved godt, de seneste 2-3 uger, hvor jeg har været i gang med det, til jeg der ikke været, så tager lynkurs med kørekort, så det er lidt presset pt. Men når jeg er færdig med det, som, ja, i hvert fald det her pressede teori her, som der har været mandag og onsdag de seneste 3 uger. Når jeg er færdig med det næste uge, nu er der også ferie, så det gør det meget nemmere, men der begynder at komme flere videoer ud fra min tid af nu, i stedet for kun 1-2 videoer om ugen cirka, men ja. Nu er vi i hvert fald tilbage, der kommer heller ikke recap-videoer ud i den her uge, det beklager, men vi er inde på min account, og det kan I jo selvfølgelig se, vi har Food Champs, vi har Rivals, og ja, igen, der kommer ikke nogen recap ud, jeg havde ikke tid, ikke overskud, beklager. Jeg laver YouTube, når jeg har lyst til det, og jeg følte mig ikke motiveret eller lyst, eller jeg var bare træt. Så det var egentlig derfor, jeg ikke gjorde det, så det var jo meget nemt. Nå, Food Champions, jeg tror faktisk, jeg fik Elite 2. Jeg har faktisk ikke set, eller gjorde jeg det? Nej, jeg fik Elite 3. Okay, ja, det er ikke, det er knap så godt. Men der er kval den her weekend, skal nok blive meget spændende. Jeg tror faktisk, jeg lægger videoen her ud på dagen, hvor der er kval, så det kan være, det går utroligt dårligt, eller det kan være, det går utroligt godt. Det må vi jo se til den tid. Men Elite 3, det giver altså 3 spillervalg, 1 times du ikke pakke, 100k pakke og 70k og gør godt med. Og jeg kan faktisk ikke, jeg vil utrolig gerne vise jer mit hold, men jeg har ikke fået bygget mit hold helt færdigt op til kvalden endnu. Og ja, jeg opsætter den her på en fredag, så det er jo lidt fucked. Men ja, jeg får forhåbentlig spillet en masse VL hen mod aften og får prægget med holdet inden i morgen, så jeg selvfølgelig er klar, så det regner jeg i hvert fald med. Men ja, jeg får i hvert fald råd til holdet inden der, og så kan det godt være på søndag eller noget, jeg lægger en squad-billede. Så det bliver ikke en kvaldsquad-billede, men bare en normal squad-billede, så I får en lille update, fordi der er kommet mange ændringer på mit hold nemlig. Rivals, jeg har ikke spillet noget Rivals, det ved jeg, men jeg tænker jo igen, lad os tage tradable packs i dag. Jeg tænker tradable, det vil være bedre. John Tradable har ikke lige, jeg har ikke haft held med dem, vil jeg sige, så nu prøver vi altså det her, og det er altså bare 51k pakke og 35k pakker og godt op med. Team of the Week ser nogenlunde sådan her ud. Der er nogle value-spillere, sådan lidt hister her. Der er blandt andet Sancho på campus. Han har dog ikke så meget shooting, så han koster selvfølgelig ikke så meget, men fedt kort at have. Han har sådan en fire PT. Prøv at tænke, han er 19 år, og han har sådan scoret, jeg ved ikke hvor mange mål efter han. Det er crazy at tænke på. Lukaku går ikke for særlig meget nu. Ja, det overrasker mig stadig, at han har mistet så meget pace. Jeg husker ham tilbage i sin Everton-tiderne, hvor han var vildt hurtig. Men det kan godt være, at han bare mistede det med årene. I don't know. Er mit cam egentlig virkelig mørkt nu, når jeg lige tænker over det? Nå, hvis det er, så beklager jeg selvfølgelig for det. Shit, det har jeg ikke engang lagt mærke til. Nå, vi har Immobile heroppe, som... ja, 145k, der er value i ham. Selvfølgelig er der det. Firmino kunne være et sygt kort at få i rød, faktisk. Det kunne være et sindssygt kort at få i rød. Det kunne være virkelig lækkert. Men ja, nu må vi se, og igen, en Champions League pakke, hvis jeg fik ham i der, så vil der være god value i ham. De Maria igen er ved at få et godt kort, vil jeg sige. Han gør det bare godt, og jeg tror faktisk, han er 31 eller sådan noget nu, så det er faktisk sygt nok at tænke på. Delict er der også, går ikke for særlig meget, dog hans pace ødelægger det rimeligt. Og så er der Santi Cazorla, se han gør det godt at være i sin alder, jeg tror han er 35 eller sådan noget, og Santi Cazorla, han skal til EM, det er en ting der er sikkert, det håber jeg i hvert fald. Og så har vi Lurie hernede, som tog et straffespark i ugen mod City. Og han går også for de der 80k eller sådan noget. Så er der en Kasper Dolberg, skud til ham, 2 mål for ham af. Det er godt at se, Dolberg. Vi skal da klar til EM jo, så det er jo meget lækkert. Ellers så er der også en Telles. Telles vil også være sindssygt at få i playerpick, fordi han har et vanvittigt venstreback-kort. Og ellers så teamstykkepanger er der god value. Så jeg vil sige Sancho, Telles, Santi Cazorla. Nej, vent, Santi gik vel ikke rigtig for noget. Nej, han vil ikke være særlig god for et teamstykkepanger. Men Telles, Sancho, Immobile, Firmino, De Maria, Lurie. Det er sådan, der vil være rigtig, rigtig fine at få i vores Team of the Week-pakke. Men lad os springe ind til playerpicks til at starte med og se, hvad vi kan få selvfølgelig. Jeg ved ikke, om jeg har nogen forventninger overhovedet. Igen, som sagt, jeg fik lige 3, det er ikke særlig godt resultat, så jeg burde ikke have nogen forventninger. Men lad os se, jeg vil bare godt have en Santi Cazorla. Det er faktisk bare det, jeg gerne vil have. Så kan jeg have ham på reserven, og så kan han ligge dernede og hygge og få spillet til en gang imellem i VL. Nok ikke i kval, men i VL kunne være meget lækker. Lad os se, lad os springe ind til det i hvert fald. Se, hvad vi får først her, der får vi... Mina, som er Premier League centerback, 4-fish rated, god til SPC's, I guess, det siger jeg altid, bruger dem aldrig til SPC's. Jeg bruger faktisk altid min røde playerpicks, de der upgrades der, så man får 86 plus rød playerpick. Jeg ved ikke, om jeg er nok til det endnu, det tror jeg faktisk ikke, jeg har, men det må vi selvfølgelig se. Nummer 2, playerpick, lad os springe ind til det, og se hvad vi kan få. Vi får Paredes, vi får Telles, vanvittig playerpick, let's go. Telles, han kan røre ind på mit hold, det kan faktisk godt, fordi jeg har i hvert fald stadig Neymar på mit hold. Jeg kan faktisk ikke huske helt mit hold lige nu, men jeg har stadig Neymar, mener jeg. Og han ligger jo i Brasilien, og så ved jeg ikke lige, hvad jeg gør nede ved centerback. Men det finder vi ud af. Selvfølgelig gør vi det. Telles, velkommen til. Okay, det er en game changer der. Game changer. Det kan det godt være. Jeg håber, han er god i år. Jeg har hørt godt om ham, så nu har han også bare med at være god. Lad os springe ind til det. Tredje player pick. Det sidste der er. Og se hvad vi kan få. Vi får Firmino. Nej, nej. Vi får endelig syge player picks. Okay, okay. Det er en god start på vinterfedt der. Vanvittigt jo. Firmino og Telles. Jeg kan ikke klage. Jeg får lige 3. Mega shit. Og så får jeg bare Firmino og Telles. Det er i orden, EA. Det er i orden. Det er meant to be. Jeg skal klare det godt til den her kval, jo. Meant to be. Fordi jeg tror faktisk, jeg har overvejet, at Firmino skulle ligge ind som en CM i mit hold. Men jeg ved ikke, om det der hold... jo, det der kort, det kan faktisk godt være godt nok til det. Men om jeg gør det, har jeg borgs til at gøre det? Det må vi finde ud af med tid. Jeg tænker i hvert fald, Telles er i hvert fald helt klart en starter. Og så må vi jo se, om det kan også godt være, at min... Firmino også går i nå, i hvert fald fuldstændig sindssygt. Det er nok min bedste player pick, jeg har fået i år så far, i hvert fald sådan i et hook her. Så fremragende. Jeg klager ikke EA. For en gang skyld, så klager Matt altså ikke. Det er fuldstændig sindssygt at tænke på. Men ja, vi har de 4 pakker, og kan godt med, så lad os bare springe ind til det mega pakke. Kan de fortsætte med at give mig gaver? Eller er det slut efter player picks? Det kan også bare være, at de siger, vi stopper ved player picksene, og så giver vi ham ikke mere. Det ligner det, fordi at vi får ikke engang en board her. Så yes, super, vi er tilbage til det realistiske. Jeg tror egentlig ikke rigtigt, vi fik noget. Den her par fik Tyson med sig fra Brasilien. Raphael, han er godt nok... Er han blevet gammel efterhånden, eller hvad? Sådan der, ja, okay, han er godt nok ved at være oppe i år. Er han ikke? Eller hvad? 15? Nu er det min matematik, der skal... Nej, vent, hvad? Det er han jo slet ikke. Er han? Jo, det er han. Jo, vi er 2020. Ja, han er ved at være gammel. Videre til næste pakke. Det er en 50 pakke. Det er tradable, EA. Future Stars. Var nogen, der sagde det? Hvem sagde det? Det gjorde jeg i hvert fald ikke, men gør EA det? Det gjorde de ikke. Det var ikke engang en walkout, det der var det. Det var heller ikke engang en board. Altså, okay, EA, I giver mig gode playerpicks, og så giver I mig bare trash. Altså, Ruben Neves tror jeg, det var, vi fik det. Eller nej, nu så jeg det ikke engang. Var det? Jo, det var Ruben Neves. Jeg dejer, Paredes. Okay, vi får Minamino, eller fanden han hedder. Spændende talent. Eller talent. Altså, er han ikke 25 eller sådan noget? Jo, han er jo... Han er ikke som talent mere, men han skal nok blive god for Liverpool, tror jeg. Han så i hvert fald rigtig, rigtig god ud, da han spillede i Salzburg, som det nu var. Men ja, lad os springe videre. 100k pakke, det kan også godt være, at jeg bytter rundt på det, kalder Leipzig eller Salzburg eller noget, whatever. Det tænker vi ikke så meget over lige nu. Jeg ved i hvert fald, at endelig så får vi en board, og vi får... Hvorfor er der blå flag? Hallo? Argentina? Angriber? Paris? What? Kæmpe scam. What? Jeg blev skammet der. Wow. Icardi, hvorfor er du walkout, du? Og hvorfor er nummer 36? Hvad? Det her spil, det sejler jo mere og mere. Altså, hvad? Han går rundt og leger, som om han er kongen. Altså, det er virkelig dårligt, det her. Nå, lad os springe videre. Ja, vi fik Champions League. Icardi, yes. Sådan, mand. Woo. Fedt. Nå, vi får... Men... What? Hvad? Hvad? Okay, det er crazy. Prøv at tænke, jeg har fået 3 den her pakke, som er fra Argentina og spiller for PSG. Jeg har også fået Paredes hernede, ikke? Altså, hvad er chancen for, at jeg får blå Icardi og guld Icardi i en pakke? Det er fuldstændig sindssygt. Eller det kan også godt være, at I oplevede det meget, fordi I åbner mange pakker. Det gør jeg altså ikke. Så ja, interessant. Det var da altid noget. Nå, men vi kan jo bare liste dem begge to, I guess. Okay, det nah. Det her spil, det bliver altså bare mere og mere fucked up, synes jeg. Men sådan er det jo. Vi må vende os til. Vi gemmer resten af klubben her. Kviksælder selvfølgelig ham. Det er discard inform alligevel. Og resten her kan vi egentlig også godt bare kviksælde. Det er helt fint med mig. Og så har vi den sidste pakke. Team of the Week pakken. Vi har fået... Vi får gode playpicks, og så blev vi trollet i 100-kupongen, men alligevel så fik vi en 2 gange Icardi, så det var rimelig rare, så derfor så kunne jeg godt godkende den, fordi det var sådan lidt mærkeligt, men I forstår, hvad jeg mener, ikke? Forhåbentlig forstår I, hvad jeg mener. Team of the Week pakke, jeg ved ikke engang, jeg har nogen fede promopakker ude. Vi kunne godt åbne en 100-kupongen bare for video, men nu ser vi lige, hvad vi får i Team of the Week pakken. Lad os se, ikke? Lad os lige se, hvad vi får her. Lad os se, fordi jeg skal bare bruge resten på draft, og det er rimelig mange, der skal bruge på draft. Jeg får ikke engang walkout. Wow, okay, Frankrig. Hvad fik jeg walkout? Nej. Yes, super. Bare troll mig igen. Jeg tror, det var Loré. Og så tror jeg, jeg kiggede forkert. Yes. Woo, Mandanda. Yes. Yes. Hvad får vi ellers i pakken? Mandanda og... Ja, det er jo også noget, kan man sige. De her to, de kan bare... Og så har vi 2, 1... 200 kopakker. Vi åbner lige 200 kopakker, fordi jeg er mega dum og godt vil bruge dem alle på draft, og dem får jeg brugt på draft, fordi jeg ikke har tålmodighed nok til det åbenbart. Så ja, vi springer ind til det, fordi at EA belønner mig med ikke at give mig en walkout. Ja, men for Champions League Sanchez, altså, så kan man jo heller ikke klage. Hvad ligger der ellers i pakken? Lund Sanchez, og der ligger 2 Champions League kort. Det er jo fuldstændig vanvittigt, det her. Fuldstændig sindssygt. Nå, vi kviksælder bare resten her. Der lå lige for 14 spillere, så men jeg kunne kviksælde grineren. Næste og sidste 100k pakke for den her video, så vil jeg sige tak fordi I gav os med. Kæmpe fornøjelse. Jeg er glad for at I stadig ser med, selvom jeg ikke uploader særlig meget. Det beklager jeg selvfølgelig for. Får ikke en walker igen, så vi har lige spillet godt og vel, ja, jeg ved ikke, 4.000 points, det er nok 300 kroner eller sådan noget, så det gjorde jeg lige for jeres skyld, så håber jeg, at jeg får en god ferie. Og Camel, jeg håber også, du får en god ferie selvfølgelig. Respect the name, Camel, det er vi selvfølgelig glade for, at du gider at komme til vores klub. Så velkommen til, Camel, vi gemmer dig selvfølgelig, og resten her, I kan ryge væk. Tak fordi I gav os med, fornøjelse som altid, husk selvfølgelig smid et kæmpe like på videoen, subscribe til hvis I er nye, og ja, så vil jeg sørge for, at der kommer squad-billede søndag højst sandsynligt, og i vinterferien vil jeg selvfølgelig også prøve at få lavet nogle videoer også til min second kanal, og prøve at holde det lidt kørende begge ting på en gang. Selvom det bliver lidt svært, så skal jeg gøre mit bedste. Tak fordi I gav os med, kæmpe fornøjelse, tak for støtten, tak fordi I stadig ser med, selvom jeg er den mest inaktive YouTuber i verden, lige på nær Kraus og Opinji, men ja, tak fordi I gav os med, vi ses i næste video, hej.